smashed it. Hej, jeg vil gerne have en eksorcist her hurtigst muligt, tak. Årsagen? Støvsugeindånding. Hvem er det, der er blevet så god til opera? Jeg kan altså godt høre dig. Okay, oh. Og vent, jeg kan ikke se dit hoved. Har jeg også for lang arm? I always wanted a guy to film me when I sleep. I feel it's so sexy. Hopefully you didn't record that. Oh, you did. Er du klar? Ja. Yeah. Okay. Han var klar hele tiden. På helvede! Hvem er det, der er blevet så god til opera? Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Hvis den gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Husk at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Og stort tak til Kasper, fordi han vil være med i sketchen. Ja, det er mig! Hvis I har nogle flere idéer til, hvad for nogle sketches Kasper også kan være med i, så må I gerne skrive det ned i, ikke beskrivelsen, ned i kommentarfeltet. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på onsdag. Jeg ved ikke, om jeg tør spørge, men er der andet, du gerne vil sige?